Det her, det bliver bare lige en hurtig video. Monique Gregersen og jeg, vi har lavet en blog sammen. Jeg har min egen blog. Den kender jeg vist godt, hvis jeg har set min kanal. Men jeg har min egen blog. Men mig og Monique, vi har lavet en sammen. Og vi har også lavet en YouTube-kanal sammen. Og bla bla bla. Og så, ja, det vil jeg bare lige fortælle, ikke? Og lige om lidt mener jeg nok, at fordi vi er ikke sammen lige nu, Monique, hun laver en julegavehår lige om lidt, tror jeg nok. Ja. Jeg ville også have lavet en, men det kan jeg ikke, fordi jeg er min far. Ja. Så det kan jeg ikke, fordi jeg har ikke min julegave med. Men det gør jeg i næste uge, tror jeg. Der lavede jeg sådan en julegavehår eller sådan noget. Inde på min egen blog, der har jeg lavet det med billeder, men nu er jeg begyndt med video og sådan noget. Så der kommer en video med det. Det var bare lige sådan en hurtig info. Fordi jeg tror, at hendes video kommer lige om lidt. Jeg ved det ikke. Men ja.